Hvad er det rart lige at have noget i baghånden? Skulle I ikke bare... Er det min, denne her? Ja. Så vil jeg hellere lugte til dig i stedet for. Du lugter det mindste godt. Vil du ikke se det? Ej, fy. Jeg er sgu ikke sikker på, at jeg kan, Martin. Hvor det stinker. Det var jo helt sindssygt. Vil du holde varmen herude, tror du? Det var bare se. Man behøver ikke at stå og spise, hvis der lige over dåsen der, vel? Det skal man. Nej, det er et lille streg. Ej, og så vælger du så også at tage den op på tallerkenen og gå i gang med at... Det gør jeg I vasker selv op, ikke? Hvad? Ja, det er dejligt. Ej, hvis I skal brække jer, så gå den vej, for jeg står der med sovet. Ej, ved du hvad det? Ej, det er så gammelt, jeg har set i mit liv. Ej. Og med al indmaden. Ej, er indvolden i nu? Er de rå? Nej, de er syltede. Okay, nu sker det. Kom så, jeg tag en bid. De brækker jeg lige om lidt. Kan vi være lige klar til at løbe derhen, hvis han løber her, skal brække sig? Jamen, de må rende over i skoven, hvis de skal brække sig. Prøv hvad? Er I klar på det? Ej, ikke med fingrene, Martin. Er I klar over, at det er skoven, hvis I skal brække jer? Det er så tavligt det der, fordi Erik han venter altid. Han er snu, han er. Han står der også. Den gamle dans, den. Ja. Jeg tror, det Hvad laver far ude i skoven? Hvad laver far ude i skoven? Og de er helt røde i bolden, begge to. William, jeg tror, at din far han er sløj. Så er det bid 2. Nej. Vi er på vej hen efter en gammel dansk. Så jeg tror, Martin, det skal ske nu. Hvad? Hvad nu? Ej, tak skal du have. I stinker fandme. Kom væk med det. Det værste i hvert fald. Ved I hvad? Hvor er I søde. Det er første gang, jeg har synes, at gammeldags skal jeg godt. Hvad laver du? Jeg skal stadigvæk lige have en bajs, fordi... Er der sindssygt meget kontant afregning med det lort der? Det stinker også stadigvæk meget ulækkert. Ej, det lugter. Der er Martin i skoven igen. Det skal jeg ikke smage mere. Det skal jeg satse med heller ikke, det kan jeg godt sige dig. Men de har hårdt på brystet lidt der mad der. Nu har vi prøvet det. Ja. Nå, jeg tænker også stå nok til at gøre det igen om nogle år. Det tror jeg så ikke, jeg skal.